for mig er musikken bare en, ja, om ikke den største del af livet, eller fylder rigtig meget i mit hjerte og mit hoved. Oplev den intime stemning i øvelokalet. Dyk med ned bag musik og arrangementer, når musiker, komponist og arrangør Sarah Elgeti øver op til koncert med sin udvidede kvartet. Sarah Elgeti Quartet with Friends. Og hvordan er det, du starter? Dam, bam, da, da, da. Der er... Og nørd med, når musikerne fordyber sig i de helt nye arrangementer. Dugfriske fra Blækhuset. Du kigger på ringe i vand nu. Men er det ikke den samme? Nej. Men det, de har til fælles, er et eller andet sted, at der forekommer kvarter i dem, men det er omtrent. Åh, oh, så... Ja, okay. Nå, er det den? Badada, badada, badada. Det er den anden vej. Den ene, den er opfra, og... Nå, jeg tænkte, det er de samme. Kom med i øvelokalet med Sarah Elgeti på DK4.